Hej. Så, i dag vil jeg lave en crossbody challenge med min ven Kasper. Sig lige hej, Kalle. Hej. Ja. Og han er så vores kameramand, og det er også det er på noget også, fordi Vi skiftes. ja, for det er bare os to. Vi er lidt lonely. Forever alone, Ja. for os to. Og det man skal starte med at skyde. Så ved jeg er ikke helt så god til det. Og Kasper har gået i fodbold, det gør jeg ikke, så han har Følg mig på Snapchat og Instagram og sådan noget. vi tur, Kalle. Rullet. Nå. Hvor er det henne? Er det herovre? Hen ved den her streg. Her? Ja. Jeg er sikker på, at jeg skal få den så højt op. For godt. Eller skal jeg bare lige komme sådan der? Ellers tæt på. Sæt mig. Yep. For nu henter de venlige boldkender. Den passer god til. Følg mig på Instagram. Hvad? Kasper den sej. Bare find en nemmere-billede. Hvad? Ikke noget. Der er ikke noget. Se. Der er ikke noget. Hey, det regner lidt. Det kan man ikke se. Ej. Kom så Divi, han rammer ikke. Nå, jeg kan også flot, du ved. Nå ja. Det gør lidt ondt, når jeg skider med mine nye Nike-sko. Sygt. Og jeg har fodboldstiller på. Ja, og det har jeg ikke. Jeg er fucking syg til fodbold. Ja, jeg går også i fodbold. Nej. Det gør jeg ikke. Det gør det. Ellers står det forsøg. Nej. Fuck, det var dårligt. Skal vi bruge din bold, eller hvad? Ja. Min er det bedre? Nej. Jo. Den har jeg fundet nemmere op. Okay. Kommer de filmer dig. Så kan de være med, vi skilles imens. Ja. Jeg skal se nogle Kasper-skills. Er I klar? Hvad? Vi skal lige se nogle Kasper-skills. Ja. Nej. Så har set det med KSI? Ja. Kom så, Dyby! Kom så Kalle. Kom så Kalle. Jeg kender ham ikke, bare lige så jeg ved det. Hvem? Dig. Ja. Jeg tager også lige min bold, Kalle, sådan lidt. Jeg får min bold, du får din bold, okay? Ja, okay. Jeg kan bare lige min bold. Og mens Stivian lige kommer tilbage, så går jeg bare en tur med min bold. Der var lige opprepare, hvis jeg kan. Fuck, det var tæt på Nille. Men desværre ikke. Kom så, Dyby! Nu skal den rammes. Ram den. Ram nu. Der er nogen anden, du har. Ja. Rest in peace. Her, Kalle. Nu skal Kasper lige prøve at se, om han kan ramme. Gå nu væk. Jeg kan ikke skyde på det der. Okay. Hvor er du en faggot? Må jeg snart skyde, eller hvad? Ja, det må du gerne. Gå nu væk. Okay. Gå nu væk! Gå derover, mand. Nu skyder jeg. Sådan! Jeg skyder bare, Kalle. Så er det min tur. Det er svært, fordi
Jeg skal også holde øje med, at kameraet den er perfekt. Passer. Jeg bliver nødt til at kigge på kameraet. Så rammer han lige bag. Ja, men det talte ikke. Ha? Det talte ikke, Kalle. Du var 5 år så tæt på, Kalle. Ja. Var jeg tæt på, eller hvad? Det skulle da meget Nå ja. Nu skal jeg lige binde sko. Ej, fuck, det tager lang tid, Kalle. Lav lige en runde nu. Det er de der show. Ja, det er vi. Kalle. Det er det, der sker, Kalle. Jo, det gjorde ikke. Nu er det min tur. Ej, okay, bare. Ja, det er godt nok, Kalle. Nu gør jeg det. Og så er jeg helt herhen. Helt derhen. Min bold er herhen. Du skal også kunne se, når jeg rammer. Ja, I kan også se, at Sådan der. overlæggeren den er dernede. Ja. Det er der, hvor crossbaren er. Slap af, Kalle. Jeg tror bare, jeg lopper den her. Jeg er bare op. Skal jeg lave det? Skal jeg finde det? Nej, det må du gerne. Så er det ikke nemmere for mig. Jeg er klar på, at han ikke rammer. Wow! What the fuck? Det er min bold! Det ved jeg godt. Det er derfor, jeg Åh, jeg var så langt. Nej. Jo, det er mit. Nej. Urale. Fuck, jeg tager på øjen af Nelle, Kalle. Og så Kalle! Der er nogle skills imens. Okay. Sådan, mand. Det er godt. Hvad fuck var det for noget? Det var mig, der prøvede at nælde på dig. Og nu skal jeg lige sko. Ej, seriøst? Så er det helt mit sko, Kalle. Rest in peace. Og nu skal vi lige gøre klar. Ja. Hvorfor? Er vi skyder? Ja. Klar. Er det det, vi gør? Flot. Fanden med din skyld. Hvorfor? Her var en jo en Hvad er det, siger? Vi køber. Her har vi 3 point. Ja, okay. Der. Det er fint. Og 2 point, det er man højst for. Ja, det er det mindste. Ikke stige, så rammer han ikke, men... Fuck, hvor sjovt egentlig. Hvor mange point skal man have? 2 point, 3 point. Hvor mange point skal man have? Bare sådan 5. 5 eller sådan noget. Og det kan vi også komme til at lave episode 2, fordi vi et eller andet grund kan med kamera ikke holde det så lang tid. Men skal vi sige, at bare den næste, der rammer ham? Ja. Okay. Nej. Vi laver bare lige episode 2 her også. Fordi med kamera kan ikke holde det så meget i en anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Nu tager jeg lige det sidste skud. Er det herovre? Jo. Det er... det var tæt på. Fuck, det var tæt på, Kalle. Det var tæt på. Hvad kan det her? Super. Stay mig! It's the crosser! Fucking perfect! And he has a goal! Det var lidt akavet. Nu rammer jeg i går. Men jeg skal ikke sige det til de der. Men nu rammer jeg i går. Jeg skal ikke sige det til ham. Ellers så flækker jeg bare ham. Hvad fuck er det, han kaster? Kaster han bare sådan en klam tennisbold? Ja! Jeg laver crossbow. Jeg laver nede på dig, tror jeg. Hold nu kæft. Fuck, det var sygt. Kan du sådan lidt? Kan du slå crossbow og nælder og så skruer? Kalle. Gå nu væk! Du distraherer mig! Ej, okay, jeg kan prøve igen. Jeg vil gerne prøve igen, Kalle. Jeg skal nok stoppe. Okay? Fuck. Så har vi lige fået besøg. Vi har et fan. Hej! Hej! Nå. Nu lyder det ikke snakke. Ja.
hele tiden. Ja. Det er nok slet ikke, fordi hun ikke gider at snakke med. Ja. Helvede, hvor jeg... Kom igen, Kalle. Kom igen. Okay, jeg har 2 point. Du har 0. Ikke for nok, Kalle. Jeg tror, det er mig, der vinder. Jeg er sgu da ligeglad. Nå, og vi kommer til at lave en Q&A, eller det der video i dag. Q&A, Ja. Fint. Så han sagde, han lopper. Næste person, der rammer, har vundet. Fuck, du er god. Gør det. Ej, det her. Gør det. What the fuck, man? Nelle, kort og en kage. Faggot. Okay, du skal filme mig. Nu hakker jeg nemlig op på. Er det ikke den næste, der rammer og vinder? Nej, det er den, der har flest point. Og vi stopper om 1 minut. Så du må hellere... Sige den næste, der vinder. Nej, Næste, der rammer. kan jeg ikke sige. Øj! Fuck, det var tæt på. Men det er endnu tæt på. Gør det? Her. Shout out to KSI. Jeg er på de her KSI, og det skal de også, okay? Ja. Jeg er på de her KSI, hvis I ved, hvem det er. Vi skal gerne sætte på flag, bare skrive KSI. Boom. Ej, jeg kan det. Må jeg lige prøve igen, for du er meget på 2 gange, Kalle. Se, vi har fans. Kalle? Hvad vent, vi skal lige filme vores fans. Det kan de ikke se. Fokuser nu for helvede. Jeg gider ikke fokusere. Han blinkede til mig. Kom lad os se. Du har fans. Jeg prøver det. Ja. Fuck, du er dårlig. Ja. For helvede, hvor er det tæt på hele tiden. Diverjan! Vi skubber på. Ja. Selvfølgelig bliver det vundet. Divian har vundet. Vi siger bare, at Divian har vundet, for vi overgår ikke lave en tur. Det er så det. Divian har vundet. Jeg vandt. Pisse. Det var så det. Vi ses, drenge og piger. Hej. En god dag. Ja, god dag. Og godt nytår. Ja, godt nytår. Hold da pisse.